Velkommen til en virtuel mountainbike rejse til Sydafrika. Jeg hedder Michael Sommer, og jeg er chefguide og turleder på vores ture, blandt andet den til Sydafrika. Det har jeg været de sidste 7 år, og med erfaringerne fra ca. 50 ture plus, så er det altså mig, der har fået lov til at sidde og underholde dig om Sydafrika her den næste halve times tid. Når jeg ikke sidder og taler med dig eller er på tur, så er jeg oftest i gang med at udvikle en ny tur, eller tager mig af alle de andre mange andre opgaver, der er, når man driver et mountainbike feriefirma. Hvis du har lyst til at høre mere omkring jobbet og hvordan det foregår, jamen så lad os mødes inde på LinkedIn, Facebook eller Instagram. Der deler jeg gerne ud af mine spændende og knap så spændende jobopgaver. Men i dag der skal vi altså til Sydafrika, og rigtig mange, de vil sige, når de hører mountainbikeferie i Sydafrika, så kommer det her spørgsmål. Er det ikke farligt? Og det korteste og mest præcise svar til det spørgsmål, det kommer her. Det er nemlig meget simpelt. Jo, det er ikke farligt. Det er i hvert fald bestemt ikke farligere end at tage på mountainbikeferie nogen som helst andre steder. Hvordan kan det nu være, tænker du så? Jeg har hørt en masse, og så skal jeg bede dig om at rense ørerne, eller tænke over, om dem, du har hørt noget fra, der ikke stemmer med, hvad jeg siger. Hvor mange gange har de været på mountainbikeferie i Sydafrika? Fordi desværre så er der en masse myter og en masse rygter, og medierne er rigtig gode til at pinge historier ud, som de får ind i deres Reuters feed, og så blæse en masse store historier op. Og selvfølgelig, når man kigger og søger og leder, så vil man selvfølgelig kunne finde negative historier. Det kan man uanset, hvor man kigger hen. Men her kommer altså lidt fakta fra os, der rent faktisk har været der, og som rent faktisk tager dig hen sådan forholdsvis regelmæssigt. Stellenbosch, som er byen, hvor vi tager udgangspunkt i og kører ud fra og hen til, er Sydafrikas næstældste by. Det er universitetsbyen. Det er stedet, hvor alle unge mennesker, der vil have en universitetsuddannelse, de skal tage hen, fordi det er et af de eneste steder, man kan komme på universitetet. Og det vil altså sige, at byen den er fuld af unge mennesker, der taler rigtig godt engelsk og en masse andre sprog, og generelt er ligesom en hvilken som helst anden by, hvor uddannelsesinstitutioner udgør en stor del af arbejdspladserne i byen, jamen så er det jo altså en by, som er på mange måder fuldstændig oppe på det, vi kender fra, hvis man kan sige, vesteuropæisk standard. Derudover så er det jo altså blevet et mountainbike-mekka. Alle, der har noget med mountainbike at gøre, hvad enten det er ryttere, eller hold, eller cykelbrands, udstyrbrands, de er repræsenteret på den ene eller anden måde i og omkring Stellenbosch. Afstanden fra Cape Town International Lufthavn, CPT, og til Stellenbosch, den er 35 km, og afstanden fra Cape Town Downtown Centrum til Stellenbosch, den er 50 km. Så det er altså ikke nogen lang rejse, du skal ud på, når du kommer fra lufthavnen, eller hvis du skal hentes fra dit hotel, hvor du har brugt et par dage på at se Cape Town. Det er en meget kort transfer, faktisk den næstkorteste, vi har på alle vores 11 ture. Utrolig kort afstand, lynhurtigt fra lufthavnen og frem til starthotellet. Du skal altså ikke ud over på nogle lange flerdags rejser ud over stepperne for at komme frem til hotellet. Derimod så skal du ud på en rigtig lang rejse, hvis du skal hen i nærheden af noget, der bare minder om et vildt dyr, eller stammefolk, eller malaria, for det foregår altså alt sammen op i den nordøstlige del af Sydafrika. Og i øvrigt, så kan jeg bedrøve dig med, at der ikke rigtig er noget, der hedder vilde dyr tilbage i Sydafrika. Alle dyr i Sydafrika er pakket ind i hegn, hegnet ind, og mange af dem har fået en GPS-skud i øret, fordi at de er så eftertragtet et bytte for både krybskytter og turister, så de bliver nødt til at holde styr på dem, for at de stadig skal være der, og for at turisterne stadig kan få lov til at se på dem. Men altså, det er over 1500 km væk, at man kommer til de første indhegninger med dyr eller andet, i hvert fald i større målestoksforhold. Så ikke nogen grund til at være nervøs for, at det er den slags, vi kører rundt i. Sportsturisme, sportsbegivenheder, sådan op i den helt store klasse af de vant til i Sydafrika, der har været rugby, der er VM, der har været fodbold-VM, der har været rigtig mange store sportsbegivenheder. Det er gået præcis som alting andet går i Sydafrika, det går på deres måde, men der har bestemt ikke været nogen problemer. Det er ikke noget med, at de har spist en masse hvide turister til dessert eller andet.
til VM i fodbold var de største problemer som sædvanligt engelske og hollandske hooligans. Derudover så er Sydafrika, hvis vi sådan skal kigge ind på cykelverden, hvor vi sådan måske kunne have en interesse i dag, jamen hvis man kigger på den sydafrikanske mountainbike løbskalender, så vil man, hvis ikke man er klar over det, så vil man blive overrasket, fordi Sydafrika er det land i verden, hvor man afvikler flest mountainbike etappeløb. Det er sådan, at du alle måneder af året, på nær december, hvor der er lidt jul en gang imellem, jamen, så vil du hver weekend kunne finde et 2 eller 3 eller 4 dages etappeløb flere forskellige steder i Sydafrika. Og det gør man jo altså ikke et sted, hvor det er farligt at køre på mountainbike, hvor de ikke er vant til at se folk på dyre cykler, der kører rundt derude. Der er simpelthen et hav af muligheder, og det er blandt andet, fordi det er så stort et land, og det er, fordi de har så mange fantastiske steder at køre. Det billede her, det er fra et løb, der hedder Cape Epic, og hvis ikke du er klar over det, jamen, så er det måske et af de mest sådan fulde løb på mountainbike etappeløbs scenen, og vi har en dansker, hun hedder Annika, og hun er faktisk på billedet her. Hun har været nede og køre det løb 6 gange. Hun har været så uforskammet, hun har vundet det, hver gang hun stillede op. Og hvis du er i tvivl om, hvad hun synes om Sydafrika, og hvorfor hun synes, det er fedt at være dernede, jamen så gå ind på Annika Langvads, vores tidligere mangedoble verdensmester og olympiske medaljetager osv. Gå ind på hendes Facebook eller Instagram og se, hvad hun skriver omkring Sydafrika. Hun tager stadig ned til løbet, nu er hun kommentator, og har altså fejret mange triumfer dernede. Udover Annika, så er der for eksempel ham der Nino, jeg ved ikke, om du har hørt om ham, han er schweizer og 10-folde verdensmester, Sebastian Fini, Simon Andresen, alle de her professionelle, de bruger Stellenbosch, de bruger Sydafrika som vintertræning, og de er mange af dem dernede lige nu for at køre enten Tankwa Trek eller Cape Epic eller et af de andre løb, der er hernede. Og det gør man jo altså ikke, man sender jo ikke professionelle atleter ud i sådan et sted og opholder sig i mange uger eller måneder om året. Nino har sågar sit eget hus dernede, hvis det har været farligt at være der. Sidst men ikke mindst, hvis du synes, at Grejsdalsløbet er stort, eller Sjælsø Rundt er stort, eller Royal Run er stort, så tænk op. Et af de største cykelløb i verden, det afholdes i Cape Town, og det gør de i starten af marts, når Cape Town Cycle Tour afvikles. Og der kører altså 35.000 cykelryttere rundt i Cape Town by og ud sydpå ned omkring fjordene og cykler rundt der. Så Sydafrika, Cape Town, Stellenbosch-området, de er vant til cykler. Det er ikke farligere at cykle rundt der, end det er alle mulige andre steder i verden. Så er den lagt på plads, håber jeg, og så kan vi gå i gang og kigge sådan på lidt sådan kold fakta omkring Sydafrika. Det ligger jo altså nede på den anden side af jordkloden. Vi er på den anden side af ækvator. Der er 10.000 km ned. Det er ret nemt at være chauffør i flyveren. Man skal bare sætte kompasset på stik syd, og så kommer man derned. Det betyder jo altså, at sæsonerne er modsat Danmark. Så når jeg har lavet en reklame for en forårstur i november, så er det ikke mig, der er blevet skør eller har skrevet helt forkert. Så er det fordi, at i november måned, der er det forsommer i Sydafrika, og vi glæder os helt vildt til at skulle ned og opleve det her til november måned, når det hele er grønt og flot. Stellenbosch og området omkring Stellenbosch, Western Cape, som også regionen hedder, hvor vi kører rundt, den byder sig ind med statistisk set 24-27 grader om dagen og 2-4 dage maks med regn om måneden. Så ganske behageligt cykelklima. Det kan blive væsentligt koldere om natten, jo længere væk man kommer fra kysten, og det kan blive væsentligt varmere om dagen, specielt i februar måned, hvor vi som regel laver den første årets ture. Tidszonemæssigt er det nemt. Der er ikke noget med jetlag, når man kommer ud, fordi der er kun en times forskel på tiden i Danmark og Sydafrika, og dermed også en af de væsentligste grunde til, at det er blevet så populært at tage herned, udover de fantastiske muligheder for at cykle, og det kommer vi tilbage til, men altså det er nemt. Man bruger en nat på at flyve, og så kommer man frem og kan tage direkte ud og cykle, hvis man også kan sove i en flyver. Der er ikke noget krav om visum, og du skal ikke have nogen specielle vacciner eller noget for at rejse rundt i den her del af Sydafrika. Hvordan kommer man så frem? Jamen det er relativt nemt. Det er en god idé at tage en flyver, og det kan man gøre mange steder
med et enkelt stop ud af de store lufthavne i Danmark, og så komme ud med nogle af de store ruteselskaber. Lufthansa flyver over de tyske lufthavne, sjovt nok KLM flyver over Amsterdam, og British Airways flyver over London, og de har alle sammen daglige afgange til og fra Cape Town. De billigste plejer at være sådan noget som Turkish Airlines eller Qatar Emirates. Der er flytiden lidt længere, man skal lidt længere ud for at få deres stopover, men de har ofte nogle fantastiske kampagnepriser, specielt hvis man bestiller i lidt god tid, så kan man komme med der. Og et tip kunne være, hvis man for eksempel rejser med Turkish Airlines, de tilbyder en gratis rundvisning i Istanbul, hvis man vil bruge lidt timer på at tage rundt og se Istanbul, så kan man gøre det enten den ene eller den anden vej. Der bliver man kørt i bus ind, og man får som regel også en frokost dukket i et gratis hoved. Flytiden afhængig af, hvem man flyver med, er typisk sådan en 14-17 timer, og tager man helt ud med et af Saudi-selskaberne, jamen, så kan det godt komme tættere på 20 timer. Selvfølgelig afhængig af forbindelsen. Jeg har i dag været rundt og lige søge lidt på nettet, og den billigste billet i øjeblikket koster 5.500 kroner med kuffert. Og det er faktisk både med Turkish og med Qatar Airways og Emirates, man kan komme der, og med British Airways var den lige over 6.000. Men ellers kan man regne med sådan et sted mellem 6.000 og 8.000 kroner for at komme med flyveren frem og tilbage med en kuffert. Som altid med flybilletter, så vil jeg på det kraftigste anbefale, at man et passer på med de her billige sider, de her sider, hvor man kan købe billetter gennem og så lige spare 100 eller 200 kroner, og så kombinere den forskellige flyselskaber osv. De har håbløst dårlig kundeservice. Der er ikke andet end skrækhistorie omkring de der, mister man lige pludselig en forbindelse, eller bliver man forsinket, så er man overladt til sig selv. Så bestil nu din flybillet direkte hos flyselskaberne, køb direkte på flyselskabernes autoriserede hjemmesider, så er du meget bedre stillet. Og har du behov for hjælp, så kan du købe en flybillet gennem os, så tager vi et gebyr for det. Men lad nu være med at købe flybilletter på de her billige sider. Alt for ofte ser vi og hører vi om, at det går galt. Specielt hvis der er forsinkelse eller problemer med en afgang, der bliver aflyst eller et eller andet, så er kundeservicen på de her hjemmesider ofte ikke til stede. Og så har man mistet sine penge, og det er ærgerligt. Hvordan så med cykel, når man nu skal flyve? Ja, der er jo to muligheder. Enten tager du din egen cykel med, eller også lejer du via os hos vores lokale samarbejdspartnere. Er du ikke vant til at rejse med din egen cykel, så anbefaler jeg, at du lejer. Vi har adgang til nogle rigtig gode lejecykler, Specialized og Scott cykler, Full Suspension eller E-Mountainbike. De er alle sammen 29 tommer, det er sat op med sådan mellemklasse gear. De fleste har dropper post, og de har alle sammen tubeless setup. Afhængig af priserne, det udviklingen, den går lidt stærkt nogle gange, men regn med omkring 2.200 for at leje en cykel for hele perioden. Så slipper du for at skulle have din egen med. Man kan eventuelt tage sin egen sadel og sin egen pedaler med, hvis man vil være sikker på, at man sidder godt, og man har det rigtige greb. Ellers mulighed for selvfølgelig at tage sin egen cykel med. Der er et krav, det er, at du skal køre tubeless. Man kan ikke køre med slanger i dækkene i Sydafrika, eller det kan man godt, så kører man ikke særlig længe. Når man har kørt en uge eller halvanden i Sydafrika og åbner sin dæk, så vil man på indersiden se det, der minder om fimrehår. Der er fyldt med torne og ting og sager, der sætter sig i dækkene. Så man skal køre tubeless, hvis man skal have sin egen cykel med. Ellers anbefaler jeg først og fremmest, at du tjekker prisen på at tage cykel med versus kiloprisen på ekstra bagage, hvor meget må den veje. Ofte, nogle gange kan det betale sig at bestille en businessbillet. Den er lidt dyrere for billetten, men så får man lov til at tage en cykel gratis med. Og fordi der er et stopover på flyet til Sydafrika, altså man skal flyve med to forskellige maskiner undervejs, så er der nogle selskaber, der tager to gange prisen for transport af cykel der. Så det skal man lige sørge for at tjekke, inden man booker. Anbefaler også kraftigt, at man har en hård kuffert, ikke en taske. Det er en lang flyvetur, der er en ompakning undervejs. Det er ærgerligt at komme ned, og så cyklen er ødelagt, fordi man ikke lige har fået den pakket ordentligt ind. Tag dropperen af, tag gear-droppet af, afmonter det, når du ligger ned, hvis du skal have din hjul af også, så sørg for at tage dropperen af. Det er et lille trick her. Og så kraftig anbefaling om, at der er voks på kæden i stedet for olie. Det er rasende tørt. Det er meget, meget støvet
at køre rundt hernede i Sydafrika. Surprise, surprise. Hvis du tager din egen kuffert med, så bliver den selvfølgelig opbevaret. Det koster ikke noget. Den står fint i opbevaring, mens vi cykler, og du får adgang til den igen, når vi er færdige med at cykle rundt. Det ser sådan der ud, når man rejser med cykelkufferter. Det kræver lige lidt ekstra. Husk at få nogen til at køre dig i lufthavnen, eller en stor taxa i hvert fald. Og vi skal nok sørge for, at når du bliver hentet i lufthavnen i Cape Town, så er der en stor bil klar, hvis du lander på de dage, hvor vi tilbyder transport. Hvordan ser turen så ud? Jamen, vi skal som sagt køre rundt i det, der hedder Western Cape. Western Cape, det er området, der ligger tættest på Cape Town. Vi mødes i Stellenbosch, som altså ligger lige ved siden af lufthavnen, eller lige ved siden af Cape Town centrum, og anbefaler, at man kommer fredag. Er du uheldig, at dit fly er forsinket, eller du ikke når en forbindelse, så er det ærgerligt at have satset på at være fremme lørdag morgen, hvor vi kører introtur lørdag formiddag, eller lørdag middag, undskyld. Så ankom gerne fredag, hvis på nogen måde muligt, sådan så du lige får tid til at suge varmen ind og vente til, at det er en helt anden temperatur end i Danmark, og lige få testet din lejecykel eller samlet din egen cykel. Men altså lørdag middag, lørdag klokken cirka 1, der kører vi introtur ude i det, der hedder Junkersøg National Park, og dem er der skal over og kigge på den trail, der hedder G-Spot Trail, som måske er en af de mest kendte fra Stellenbosch. Jamen det kan vi også nå lørdag eftermiddag. Og så er der ellers velkomstmøde lørdag aften, inden vi går ud og spiser på en lokal restaurant og stifter bekendtskab med, hvad en braai er. Søndag morgen, relativt tidligt, bliver vi så hentet af en lokal bus. Vi har pakket vores cykler ind i en varevogn, som er vores egen, en vi leger selv. Og så kører vi frem til det, der hedder Hodenbeck Farm, der ligger ca. 150-60 km nordøst på. Hen over tre små bjergrygge, og ved Hodenbeck Farm, der bliver vi så sat af og starter direkte ud på første etape, som altså kører fra Hodenbeck Farm til Kaleo Farm. Og Kaleo Farm er så vores udgangspunkt de næste to dage. En herlig single trail oplevelse venter. Både Hodenbeck Farm og Kaleo Farm er kendt for single trail paradis. Det er stenørken. Jeg viser lidt billeder af det senere, så vil det give god mening, hvorfor jeg kalder det stenørken. Kaleo Farm er også udgangspunktet fra 4-dagsløbet Tankma Trek, som både Simon Andresen og Sebastian Finney har været nede at køre. Følg med på deres. Jeg tror faktisk Sebastian skal køre det igen i år. De er i hvert fald dernede lige nu. Så kig efter det. Det er helt fantastisk, og derfor bruger vi også en hel dag, det jeg kalder Trail Day 1. Altså en dag, hvor vi ikke skal flytte os. Du bestemmer altså selv, hvor meget vi kører. Ernst, farmmanageren på Kaleo Farm, han har lavet tre små single trail på en lille del af hans område. Den ene er 22 km, den anden er 41 km, og den sidste er 66 km. Ren og skær single trail. Så der er nok at tage sig til på trail dag nummer 1, inden vi dagen efter skal videre på etape nummer 2, dagsetape nummer 2, hvor vi altså flytter os over igennem Witzenberger Valley, hen over ryggen, hvor vi havde et billede af Annika tidligere på aftenen, der kørte rundt, og der skal vi altså ned af en af Cape Epic nedkørslerne, en episk nedkørsel, som normalt er lukket, men som vi får lov til at åbne og køre ned af frem mod Tulbakken. Så kan man se på kortet, at vi er kommet hen over den første grønne rykker ind i en dal. Den følger vi frem på etape 3 og kører op igennem næste pas her, hvor vi skal frem mod Wellington og Pearl, der så skaber base for vores anden traildag, nemlig Pearl Mountain-dagen, hvor vi skal rundt og kigge på The Rock og Rebuksløv Single Trail Park, og vi skal også på en vindsmagning eller to undervejs. Så det er ikke sikkert, at der bliver helt lige så meget mountainbike, som du havde regnet med. Men det bestemmer man jo heldigvis selv. Inden vi sidste dag, fredag, tager sidste etape, hvor vi igen skal flytte os, og frem til Stellenbosch, afhængig af, om man kører den ene eller anden vej, får en masse spændende trails at se, altså kommer helt frem til Stellenbosch, hvor vi fredag aften fejrer, at vi har kørt rundt i Vinlandet med en fantastisk afslutningsmiddag, og siger tak for turen. Lørdag morgen kan man så tage med vores bus ind til Cape Town eller Lufthavnen, eller man kan blive hængende
at være turist, eller man kan tage med på det, vi kommer til at kalde Trail Safari. Det kommer jeg tilbage til lidt senere her. Nu skal vi se nogle billeder. Vi er trætte af at høre på et snak, Michael. Hvordan ser det ud? Det ser sådan her ud. Som sagt, første eftermiddag, første tur, det er Junkershøg National Park, som ligger cirka 8 km fra vores hotel. Og I kan se det på billederne. Læg mærke til de der brune streger, der er rundt i bakkerne her. Det er single trail. Der er 100 km single trail i Junkershøg National Park. Det er single trail paradis, og en af de væsentligste grunde til, hvorfor Stellenbosch er blevet så populært blandt mountainbike verdenseliten og alle os andre. Det er altså helt fantastisk mountainbike og helt fantastisk natur, man ligger og kører rundt i her, lige uden for bymidten. Der kunne vi køre en hel uge, men vi kører altså en eftermiddag, og så må man tage resten, når man kommer tilbage igen. Billedet her, ja, det kunne hedde Finn Holger. Nu er det godt nok Jens, der kører på billedet, men altså igen, Junkershøg, og en af de væsentligste årsager til at tage med til Sydafrika, den helt fantastiske natur, hvor man kører rundt ude og lige pludselig føler sig meget, meget lille i det her kæmpestore sceneri. Så kommer vi op til Hogenbæk og skal køre, som sagt, fra Hogenbæk Farm til Kaleo Farm, og det foregår på sådan noget spor her, som I kan se her. Stenørken kalder jeg det, fordi det er sandet underlag eller stenkonstruktioner, skulle jeg til at sige, der, det er længe siden, det er blevet konstrueret, men det virker nogle gange lidt konstrueret, fordi man altså en gang imellem oplever, at man kører ind imellem de her sten, hvor fotografen står på her, og så kører man videre på den anden side gennem nogle slugter og nogle dale, og kommer lidt ud på kant og lidt ind igen, og nogle gange rammer man lige lidt æbleplantager, som er det, de primært lever af herinde. Det er frugtplantager, og det er lidt svært at forestille sig lige på billedet, når man ser billedet her, men det finder man ud af, når man kører rundt dernede, at en gang imellem, når de kan finde noget vand og få det op, så er der lige pludselig fantastisk grobund for frugt. Det er koldt om natten og varmt om dagen herinde. Det kan de godt lide her. Her kan man se dette for fuld fart ned ad The Old Wagon Trail, som fører ind i Witzenberger Valley, så man kan se fremme op i åbningen mellem bakkerne, og så kan man se alt det mørkegrønne, det er altså æbler og andre frugter, der gror derinde. Det er et stort skatkammer af frugt, som man kører ind mod her i Witzenberger Valley, og nu er vi på etape nummer 2, dag 3, hvor vi skal over mod Næste Ryg og Tulbak. Når vi ikke lige kører rundt i de her fantastiske trailparks, så kører vi altså på sådan lidt plantagevej her, hvor vi forbinder de forskellige områder, vi kører rundt i. Og ja, som I kan se på billedet her, i Sydafrika kan det altså godt regne. Og heldigvis så bliver det hverken særlig længe eller særlig koldt, som regel i hvert fald. Og det er regnvejr engang imellem, det er jo også en af forudsætningerne for, at det kan være så grønt, som det trods alt er. Og midt ude i ingenting, der møder man så en lille hytte her, og får lov til at spise lidt frokost, inden man sætter sig op på cyklen og kører videre frem mod Næste Ryg. Billedet her er så fra Tulbakdalen, hvor vi kigger ind, og man kan ligesom fornemme, at vi nu er kommet hen over den Næste Ryg, og begynder at kunne skimte ud i baggrunden, de sidste rygge inden vandet. Og vi kommer lidt tættere og tættere på, der kommer lidt mere vand, og der her under os er der faktisk lidt kultiverede marker. De ser lidt tørre ud her, de er blevet høstet. Vi er henne i det her billede er fra vores februartur i 2019, og der havde de altså høstet det meste af det. Det, der er tæt under bakken, det er grønt, det er frugt, og så ligger der lidt marker lidt længere ude, hvor man kan se, at det er høstet. Her sidder vi og spiser frokost på toppen af bakken, den har vi selv haft med, men når man har sådan en udsigt her, så kan man godt klare at trække sin egen frokost med op. Når vi siger, at vi i Sydafrika kører igennem vinranker eller ude i vinmarker, så skal det forstås 100% bogstaveligt. Det er altså sådan, at vinbønderne her, som på billedet ved Pearl Mountain, de har forstået, hvem er det, der godt kan lide at drikke vin, hvad er det mountainbikere også godt kan lide. Så de har altså lavet mountainbikespor inde på deres resort, inde på deres farme, hvor man altså kører rundt midt ude i deres vinmarker. Meget speciel oplevelse, helt fantastiske spor, og som I kan se, servicechefen, hun synes i hvert fald, det var rasende morsomt. Måske også fordi hun vidste, at de også lavede is og pizza henne på vingården, hvor vi er på vej hen. Vilde dyr ser man masser af, når man kører rundt herude. Her er det vildeste, vi så, da vi var dernede sidst.
Det var dog kun det første hold, der nåede at se ham, så var han spurtet væk, inden det andet hold nåede at komme frem. Hvad der er mest vildt, det er de afmærkede mountainbikespor, og man skal sørge for at holde styr på farverne, fordi her på det sorte, som man kan se, at chefguiden har forvildet sig ind på her, der kan altså godt være nogle byggede features, hvor man lige skal have styr på teknikken. Heldigvis er der også røde og blå og grønne spor, så der er noget for alle smagstyper, der er noget for alle tekniklyster, der er noget, alle kan have sjov med inde på de her mountainbikespor. Bare husk at kigge efter farverne. Farverne er fuldstændig som i Danmark, så bare med at sørge for at holde sig til de rigtige farver. Men altså, spændende mountainbikespor, hvor det er, som I kan se på billederne, naturen, der bestemmer. Sidste billede er fra Pearl Mountain. Det er fra vinfarmen og spormækket Rebuksløv. Det er et sted, hvor vi bor lige ved siden af, når vi holder dobbeltovernatning efter dag nummer 4. Og altså et sted, hvor man kan køre rundt. Jeg ved ikke, om jeg behøver at fortælle, hvor sporet går, og hvor sjovt det er at køre ned af den her vinranke mark, som det er, man kører på her. Det kan I godt se frem til. Jeg får i hvert fald lyst til at sætte mig op på cyklen med det samme, når jeg sidder og kigger på billedet her. Glæder jeg. Det her, det er Pearl Mountain, det er Western Cape, og det er cirka 25 km fra Stellenbosch, så tæt på, at vi er ved at være hjemme. Sidst men ikke mindst, så kan man altså godt se giraffen i Sydafrika, også på mountainbike, men man skal ind i en af de privatejede naturparker, hvor de har hævet de her dyr ind og sørget for, at de går rundt, og de er hegnet kraftigt ind. Og der ligger en enkelt park, hvor man har lidt dyr, blandt andet giraf, lige uden for Stellenbosch. Der kan man tage hen. Vi kommer ikke forbi på servituren, men man kan tage derhen før eller efter. Så skal vi godt vise, hvor man kan få lov til at køre rundt med giraffer. Det var billederne, jeg havde fået lov til at vise i dag. Tiden går hurtigt i godt selskab. Vi skal hurtigt igennem, hvad der er inkluderet. Det kan I nemlig selv læse. Det står som sagt inde på vores hjemmeside. Husk, at du sørger for selv at bestille dit transport frem og tilbage fra Cape Town. Vi hjælper gerne, men du står som udgangspunkt for det selv. Du vælger selv, om du vil have lejecykel eller transport af egen cykel og betaler for det. Frokoster står vi for at sørge for at komme frem til, men du betaler selv. Og aftensmad efter etape 4, 5 og 6 samt drikkevarer er du også med på selv. De dage, hvor vi kører i private mountainbike parker, altså steder, hvor vi skal betale, der køber vi en licens, og det står vi også selv for, dem, der har lyst til at være med derinde. Vinsmagning, det kan være svært at undgå, men prøv, og så vælger du selv, hvor mange gange du vil være med på det. Sidst men ikke mindst, så er Sydafrika en helt anden kultur. Det er både det, der opleves som turist, men også det, der ligger bagved, og de mennesker, der arbejder i turismeindustrien, de tjener ikke særlig mange penge på fast løn. Derimod så er det kutyme, at de får lidt drikkepenge, og det skal vi nok sørge for at vejlede og rådgive til, sådan så at der ikke er nogen sure miner, og at vi kan få lov til at komme igen. Hvorfor tage med til Sydafrika? Jeg håber, du selv har skrevet ned, hvorfor. Jeg hjælper dig lidt. Først og fremmest, jamen, jeg har rejst i Norge, Sverige, jeg har set fjorde og fjelle, jeg har været i New Zealand og set de helt store bakker der, jeg har været i USA og set Grand Canyon osv., men det man får i Sydafrika, det er bare helt unikt. Det er svært at forklare, det skal opleves. Det er utrolig afvekslende, der er utrolig stor forskel på, hvor langt eller tæt på vandet man er, hvor mange bjergrygge eller bakkerygge man har kørt ind over. Det håber jeg, I kunne se på billederne, det er i hvert fald svært at forklare i ord. Så er det jo altså, som sagt, og som jeg tror, I har fundet ud af, et fantastisk mekka af mountainbikespor, der er bygget op omkring private wine- eller frugtplantager. Det er spor, hvor der bliver lagt. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at timeprisen for en arbejder, der går med en hakke eller en spade, den er lidt noget andet hernede end i Danmark, og derfor så kan de altså bygge nogle helt fantastiske ting, og mountainbikesporten bliver brugt som et forsøg på i hvert fald at få udjævnet lidt af de her sociale uligheder, som selvfølgelig er store i et land som Sydafrika. Og det har bare gjort, at der er blevet bygget fantastiske spor, og bliver bygget og bliver vedligeholdt. Selvom naturen engang mellem gør sit for at prøve at skylle det væk, eller tørre det ud, eller brænde det af, så er det bare
et fantastisk mountainbikespor efter det andet. Og man kan bruge ugevis, månedvis på at køre rundt hernede og opleve. En uge gør det slet ikke nok, hvis man vil prøve det hele. Gastronomi i Sydafrika, det er altså et land, hvor alt, hvad der kan gro og alt, hvad der kan leve, det bliver groet og det bliver levet, og det bliver en fantastisk mad- og vinoplevelse, kommer der ud af det. Så samme sagt kan man sige, det er en enestående oplevelse, både når vi cykler og når vi ikke cykler, både fordi det er så anderledes, men også fordi det er af høj klasse, både på og af cyklen. For jer, der er sådan lidt løbsinteresseret og har set nogle af de her fantastiske live videoer fra både Cape Epic eller Tankra Trek eller Wines to Wales eller hvad de nu hedder, så kører vi altså segmenter af etaper fra begge løbene, så i forhold til muligheden for ligesom at se og mærke, uden at der skal køre som kap eller på anden måde konkurreres, så kan I få lov at se og mærke selv, hvordan det er at køre på de der ting, I har set på fjernsynet, uden at man skal være med i selve konkurrencen. Det er dejligt sol og varmt. Der er masser af sommertemperaturer. Det kan godt blive lidt koldt om natten, men det er altid varmt, og i februar måned specielt, der kan det blive rigtig, rigtig varmt, specielt inden i de første 2-3 dage. Har du lyst, har du behov for mere cykling, så er turen her oplægget i november måned 2023, er, at vi laver en test af vores nye koncept, der hedder Trail Safari. Det betyder, at vi tager en 4-5 dage efter turen, altså fra lørdag eftermiddag eller søndag morgen for at være præcis, der kører vi ud, og så besøger vi en 3-4 områder, hvor vi bliver kørt frem, og altså ikke skal cykle frem til trailparksene, men bliver kørt frem, og derfor kan nå at køre flere runder på det samme spor, eller på flere af de spor, der bliver udbydt i de forskellige trailparks. Og det gør, at vi kan komme ud og få kørt lidt mere sporkørsel. Jer, der er vilde med at få kørt spor. Det her, det er altså muligt, det ligger også lidt i navnet, at vi tager ud, og så surfer vi mellem de forskellige spor og får kørt nogle runder. Og skal blandt andet også lidt længere væk, ud øst for Cape Town, til himmel og jord, det hedder det. Og hvis man er i tvivl om, hvad det er, så skal man kigge på Cape Epic-videoerne. Jeg lagde en op med Nino forleden dag. Der er helt fantastiske muligheder for at køre mange spor, og dem tager vi altså nogle af på Trail Safari, som afvikles i dagene efter vores almindelige mountainbike-eventyr er slut. Mere om det for jer, der har lyst ved at skrive til mig, så får man en invitation til vores Facebook-gruppe. Vi har en lukket Facebook-gruppe for alle, der er interesseret i Sydafrika. Det koster ikke noget at komme ind. Den er åben, indtil turen bliver bekræftet, og så laver vi et cut. Men alle jer, der har lyst til at være med og høre mere om Sydafrika, meld jer til her, skriv en mail til mig, så lukker jeg ind, så får I også information omkring vores Trail Safari. Deltagerne, der var med på vores tur til Sydafrika sidst, vi var dernede, de sagde blandt andet, at det var fascinerende flot. De sagde, at det var udfordrende, både fysisk og mountainbike-mæssigt. Og så sagde de alle sammen samstemmende, at det er noget, man skal prøve en gang i livet, hvis man godt kan lide at køre mountainbike. Så hermed opfordringen givet videre til jer, der har kigget med her i dag. Altså Sydafrika rundt i Vinlandet. Vi har et begrænset antal pladser på den her tur, fordi vi bor på nogle guesthouses, hvor der ikke er så mange senge, og derfor har vi i øjeblikket 8 ledige pladser tilbage på turen i november. Så kom ind og klik og få bestilt din tur til Sydafrika 11. til 18. november 2023. Hvis du synes, den her video var spændende, så vær sød at give os et stort like. Del den endelig med Facebook-vennerne. Følg os på de sociale medier. Vi er både på Facebook og Instagram. Har du lyst til at være den første, der får at vide, når vi kommer med nyheder eller andre spændende ting fra vores mountainbike-fag-univers, så skriv op til vores nyhedsbrev. Det gør du inde på vores hjemmeside, hvor du også kan skrive en besked direkte til os. Sidst men ikke mindst, så støtter du os bedst ved at tage en ven i hånden eller en veninde og komme med på tur. Jeg håber, at vi skal have lov at få fornøjelsen at byde jer velkommen et eller andet sted derude. Er du stadig i tvivl om noget efter at have set denne video, så er vi så gammeldags, at vi har en telefonrådgivning. Vi kan godt lide at sikre os, at du og dem, du rejser sammen med, får booket den tur, der passer til dig og til jer, til jeres ønsker, til jeres tekniske, fysiske kunde. Og det klarer vi klart nemmere på telefon end noget andet medie. Lad os tale sammen. Lad os få sat
afstemt forventninger og kunden, sådan så du kommer med der, hvor det giver allerbedst mening og de største oplevelser. Bestilling og øvrig information, det finder du på vores hjemmeside, mtb-venture.dk. Tak fordi du kiggede med. Jeg glæder mig til at byde dig velkommen på tur i Stellenbosch, og vi ses i bordet.